første, jeg vil snakke om, det er paletter, og... Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en måske lidt anderledes video, hvor jeg bare tænkte, det kunne være ret sjovt at se. Den her video, den kommer til at handle om mine mest brugte produkter i min kollektion lige nu. Og jeg tænkte bare, det kunne være virkelig sjovt at se nogle produkter, som jeg virkelig elsker, og som jeg bare har brugt helt vildt. Måske ramme bunden på, eller jeg snart er færdig med, eller noget af den stil. Så jeg håber, at I har lyst til at se med i den her video, fordi jeg tror, den kunne være ret sjov at se. Så lad os snakke om nogle paletter. Den første, jeg vil snakke om, det er min Too Faced Chocolate Bar palette. Alle kender den her. Alle har den, højst sandsynligt næsten. Men jeg elsker den her palette. Jeg prøver at bruge den op i år. Hvis du ikke ved det, så har jeg lavet Panda Palette de sidste par år. Og i år der har jeg så valgt den her, for jeg tænkte, at jeg vil gerne prøve at give mig selv en udfordring. Men jeg har ramt bunden på 5 øjenskygger indtil videre. Efter 2,5 måneder må det være. Jeg er vild med den her palette. Der er nogle øjenskygger i den her, hvor jeg bare ikke kan lide, og jeg ikke har lyst til at bruge. Men det er en virkelig god neutral palette. Så det er det første produkt. Det andet produkt er min Makeup Revolution Ultra Pro Glow palette. Det er en highlighting palette, hvor jeg har ramt bunden på de her tre farver. Den her, den er mega smuk til sommer, hvor du kan putte det over din krop. Du kan bade i highlighter, basically. Ej, den er virkelig, virkelig flot som en almindelig highlighter på din kindben, men den er også virkelig flot som på dine kraveben og på dine skuldre og sådan noget, hvor du nu vil highlighte til sommer. Den er virkelig, den er virkelig flot, fordi at der er lidt forskellige farver her i. Så der er både sådan lidt en rosa, nogle helt vildt blege nogle til din genben. Der er også nogle lidt mere bronze shades til din krop. Så jeg glæder mig mega meget til, at det bliver sommer og sol, så jeg kan bruge den igen. Den næste er min The Balm Bomb Jovi Rockstar palette. Jeg har brugt den her helt vildt meget på det sidste. Jeg elsker den. Jeg har Metallica, den her rigtig, rigtig lyse farve. Hvide sølvfarve her, jeg også har ramt bunden på. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det har jeg i min inner corner, da jeg elsker den. Til at highlighte mine endercorner. Så bruger jeg den her highlighter rigtig, rigtig meget. Det er Disco Disco, som vist skulle være Mary Luminizer, tror jeg nok. Jeg elsker den til som highlighter. Den er simpelthen så flot. Og den her palette, den er simpelthen så pigmentrig. Og den er cremet. Og det er bare et fantastisk produkt. Jeg er mega vild med den. Og så hernede, der er der nogle creme blushes, hvis du er til det. Som du også kan bruge på læberne, selvfølgelig. Så har jeg min C-palette, hvor jeg hele tiden skifter ud, hvad jeg har der i. Lige nu, der har jeg sådan ramt bunden på et par ting her i. Jeg har nogle Benefit blushes og bronzer, nogle single øjenskygger og highlighter og bronzer i her. Jeg har ramt bunden på noget af det, men jeg bruger simpelthen den her C-palette hver evig eneste dag. Hvis vi går videre til, hvad jeg har ramt bunden på, så har jeg faktisk brugt den her op. Eller halvdelen af produktet har jeg brugt op. Det er min Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette i Dolce de Leche, hvor der er en highlighter, som jeg har brugt op her for det sidste. Jeg elsker at bruge den her highlighter til at sætte min concealer under øjnene. Og så har jeg bronzeren herover, som jeg overvejer at depot ind i den her C-palette, fordi at så kan jeg få den her indpakning væk. Det er et virkelig godt produkt, fordi den er ikke sådan helt vildt pigmenteret, men den er heller ikke sådan fuldstændig nærmest gennemsigtig, så man bare skal bygge den op i evighed, og så den kommer til at se kære ud. Det er en virkelig flot bronzer, og highlighteren er igen fantastisk til at sætte din concealer og generelt til at highlighte under øjnene. Jeg elsker den. Så jeg er mega trist over, at jeg har brugt highlighteren op. Så har jeg min Rimmel London Stay Matte Powder, som jeg virkelig har ramt bunden på, som I kan se. Jeg er snart færdig med den her, og det vil nok være min tredje, fjerde puder af dem her, jeg går igennem. Det er helt klart noget, jeg vil købe igen. Jeg elsker den puder. Jeg elsker den kun nogle gange til at sætte min concealer med. Det kommer an på, hvilken concealer jeg bruger. Lige nu bruger jeg den for Maybelline, og der virker den virkelig godt. Men hvis jeg brugte den for Collection, jeg brugte op sidste måned, virker den ikke. Lidt spøjst. Så har jeg min Hoola bronzer fra Benefit. Jeg har ramt bunden på den her. Jeg elsker den her bronzer. Jeg prøver at bruge den lille op, jeg har her i min C-palette, som jeg ikke har ramt bunden på endnu. Det håber jeg snart, jeg gør. Men det her, det er... Det er en god bronzer, det er det virkelig. Jeg vil rigtig gerne prøve den lysere version, men den her almindelige farve, kan man godt kalde det, den virker rigtig, rigtig godt, selvom jeg er mega bleg. Så ja, det er sådan, hvordan man har det. Så har jeg brugt min Elf Eyebrow Kit virkelig meget. Som I kan se, så har jeg nærmest brugt den op. Det her, det vil være mit
anden brow kit, jeg går igennem. Jeg har brugt en op i medium før. Det her, den er i light. Jeg elsker den. Den er virkelig, virkelig god. Og ja, den kan give både meget, meget markeret og stærke bryn, men den kan også give meget naturligt bryn. Kommer an på, om du bruger voksen eller ej, synes jeg i hvert fald personligt. Det er et virkelig godt produkt, og det er helt klart noget, jeg kan anbefale, fordi at, obviously, jeg kan godt lide den. For ellers ville jeg ikke bruge så meget af den. Så har vi et par eyeshadow primers, som jeg er mega vild med. Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Den er faktisk tom, den her, men jeg har depottet den her over i, fordi at jeg næsten ikke får mere ud. Jeg tror ikke, jeg køber den igen, fordi at den er lidt dyrere end andre primer, som jeg tænker, der gør det lige så godt. Og så har jeg min Soeva Eyeshadow Fix Eye Primer. Det er helt klart noget, jeg vil købe igen lige meget prisen, fordi jeg synes, den er bedre end Urban Decay's, fordi den her den har en farve til sig, så den gemmer misfarvning og sådan noget på din øjenlåg. Jeg har næsten lige snakket om den i mine stadig favoritter, så I har hørt mig snakke om den her før. Men den er virkelig, virkelig god, og som I kan se, jeg er snart færdig med den. Så. Min næste produkt er min Max Factor læbestift i Stardust Pink. Det her, det er min go-to. Det er en, jeg bruger på arbejdet hele tiden. Og som I kan se, den er snart færdig. Der er ikke ret meget tilbage. Jeg elsker den her læbestift. Jeg elsker Max Factors læbestifter. De er virkelig cremede, og de er rare på læberne. Men jeg føler ikke rigtig, du har noget på læberne, hvilket jeg elsker i en læbestift, fordi nogle gange så kan det godt virke rigtig tungt. Det gør den her ikke, og den er virkelig, virkelig flot farve, selvom den er meget lys. Pink farve. Ups. Okay. Okay, jeg kan ikke få noget. Jeg har næsten lige sådan der. Åh, gud. Den er gået i stykker. Nå, den der lille dut. Ting, der ikke gør noget. Den er gået i stykker, og låget er gået i stykker. Jeg har brugt den her helt vildt meget. Der er ikke særlig meget tilbage. Det er en Mimimi Lip Glide Velvet Finish Lip Color in Playful Peach. Jeg har fået den her i en glossy box, tror jeg nok, da jeg boede nede i Tyskland. Det er en virkelig, virkelig flot koralfarve, så uha, jeg har brugt den meget. Og jeg glæder mig til at bruge den i sommeren, fordi der synes jeg, den er aller pænest. Så har jeg brugt min L'Oreal Gel Intenser Eyeliner i Pure Black rigtig, rigtig meget. Jeg har ramt bunden på den og alt muligt. Jeg bruger den hver evig eneste dag. Det er en mega lækker eyeliner, og den bliver der, no matter what. Den bliver der, selvom du måske har renset din makeup af. Den er der stadigvæk. Lige sådan helt ind ved vippekanten, virkelig svært for af, hvilket er et ret godt tegn. Så jeg tror, jeg er ret sikker på, at den er vandfast, hvilket er nice. Jeg tror, det var alle produkterne. Jeg håber, du kunne lide den her video. Jeg håber, du har lyst til at se en mere på et tidspunkt, hvis jeg har nogle andre produkter, der er så meget elsket som dem her, hvor jeg har ramt bunden og næsten brugt dem op og alt muligt. Jeg håber, at I har lyst til at se med på min kanal, så abonner nedenunder. Jeg har en masse planlagt til jer. Hvis I har nogle specifikke idéer eller ønsker til nogle videoer, jeg kan lave, så please skriv dem nedenunder. Jeg vil hellere end gerne høre dem. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video.